Nicaragua er Mellemamerikas største land, men samtidig det tyndest befolkede. Det er et af de fattigste lande i Mellemamerika, men har rigtig meget at byde på, blandt andet spændende byer, smukke sandstrande og storslåede vulkaner. Kriminaliteten i landet er ganske højt, så pas på efter mørkets frembrud. I dette afsnit viser vi jer tre aktive oplevelser i Nicaragua. Lidt uden for León ligger den skaldede vulkan Sierra Negro. Vulkanen er under 200 år gammel og består af små vulkanske sten. En populær aktivitet på Sierra Negro er at surfe i høj fart ned ad vulkanen. Det tager omkring en time at vandre til toppen af vulkanen. Iført sikkerhedsudstyr fra top til tå er vi klar til at surfe ned ad vulkanen. Midt i Nicaragua-søen ligger Omotepe. Omotepe er en ø, der er opstået af to vulkaners udbrud midt på søen. Omotepe handler især om at nyde livet ved stranden og klatre på aktive vulkaner. Vi vandrer til toppen af vulkanen Concepción, som er den højeste af de to vulkaner. Det er en meget unik og smuk oplevelse at besøge Omotepe, og det kan helt klart anbefales. Noget af den smukkeste natur i Nicaragua finder man i nationalparken omkring vulkanen Telika. Vi var på en flerdages vandretur i området, hvor vi sov i telt op ad vulkanen. Telika-vulkanen er en af de mest aktive vulkaner i Nicaragua og er helt klart et besøg værd.